Oh my god, I think I'm gonna die right now. I hate my life. Du er en lille fisse, du? Jeg er ikke en fisse, mand. Ej, jeg skal skide, mand. Jeg skal også skide. Din mor skal skide. Hold din kæft lige nu. Bye bye. Bye bye. Wow, man. Fuck. Vi er helt oppe på 100%. New York City, man. Er du færdig med at pisse buksen nu, eller hvad? Så jeg bliver våd helt der ryger tilbage. Bye bye, siger han så. Fuck, der er langt ned, mand. Prøv lige at se, hvor tynd de er, de her stikker det hænger i. Nej. Så mit hår går ud. Det er så grimt i pandehovedet. Fuck, det håber jeg, man fik med på videoen, mand. Se, hvor tynd de er. Nej. Det er ikke så tyndt, som din mor i hvert fald. Hun er ikke tynd op det. Okay. Hvis man får det der med på videoen, så var det der på Familie Hansen, mand. Videoen, den kører hele vejen ind til, vi kommer ned igen. Gør den det? Ja. Fuck, hvor griner han. Din mor griner. Fuck, jeg vil godt spise noget. Bryla, hun skaber sig helt. Det var ikke engang så slemt, faktisk. Nej, det var det ikke. Det er det, du sagde til mig. Det var sjovt nok. Okay, for hvor du greb. Jeg kiggede på dig, det var helt på toppen. Er du sindssygt, man rører højt op, jo? Mamor, du sagde ikke noget på video, vel? Det gjorde hun sikkert. Er du